derfor, man laver ketchup. Ja. Ja, og så i en. Ja, præcis. Og det er det der med, at når, hvis du tager din arm ned, så skal du holde ind. Hvis du tager din arm lidt op, igen, som jeg også sagde til Marianne, man skal ikke tage den helt op, for så skal du tage det spring derude. Men hvis du tager din arm op, så skal du tage det her spring. Så der er forskel på din voksmål og din arm. Ja. Og det er lidt... Så er det bare armen på der, og I løber lige frem. Og det er fint med at lave en back deroppe også. Nej, jeg skal bare til dig, Vejn. Ja. Der er meget hængning i det. Men ja, og så har du efter noget, der kommer hjem.
igen, for hun kan godt overdrive lidt. Her, så når jeg bliver bedre. Og så han, eller du bevæger dig op mod venstre en stykke der.
back. Ja. Siger du videre? Prøv lige at give mig dig til. Ja. Min mor ved ikke, hvad det er. Nå. Nej, det er han ikke. Ja.
var helt galt. Ja, men en ting er at træne ja. Noget andet er at træne en gang. Ja. Og det har jeg som regel uger på. Ja, jeg har så lært det med 2 og 2. Lad os bare lige Ja. Så fik man så ikke lov til noget der. Så Ludvig. Så gør vi lige igen. Ludvig, din bedste. Jeg tror, det er altid at få blå mærker på hænderne. Ja, det har jeg så også. I skal se min lår også. Det er helt galt, når man har shorts på, ikke? Hvad gør jeg her, Ludvig? Det er fordi, din mor skal ikke se på dig lige nu. Ja. Jeg står hernede. Ja. Så står du. Så står du. Du gør bare, hvad du skal gøre. Ludvig. Nej, så går det. Nej, du må altså ikke komme op og tage det, når man har det i hånden. Det må man ikke. Det er gyldenregel. Du gør bare, som du ikke har gjort. Og så stumper du det lidt. Ja. Han springer faktisk rimelig langt, så det kan godt være, det er sådan den naturlige ting, for han springer faktisk herude, rigtig på forfodet ned igen og sætter af. Men det var heller ikke dårligt lige før, det du lavede der. En gang til. Ja. Og Jette, du har bestemt dig for, at vi skal tage. Men det er så fordi, at jeg skal være hurtigere til at få ham, eller han Nej, kommer du skal over. hurtigt til at vende din krop. Så skal han køre efter din krop i sidste ende. Så skal han køre efter, at du har
Det, han har jo ikke lært de ting. Det skal han ligesom lære sig. Ved det? Ja, okay. Man skal jo. Ja. Hvad vil du tage nu, Jette? Har du tænkt på det? Hvor du skal ind og have trænet det med ham. Prøv at se, om jeg gider det sidste gang. Har du ikke op efter det? Men han lander stort. Han lander stort. Altså, han lander faktisk ved at tænke, vi kan måske godt få ham ind her. Ja. Han lander herude. Ja. Der er et forpå dernede. Og så skal vi også passe på, at vi ikke går ind. Altså, så begynder han at rive og sådan noget. Så skal vi have lært Mette At dreje. Så skal hun ikke, for det hun står herinde. Nej, i stedet for at gå ind i bag. Ja. De andre træner også stadigvæk, ikke? Ja.